en gave til mig. Ej, fra sejleren. Man siger, den kom. Mange tak til sejleren. Åh, oh, nej. Åh, oh, okay, jeg troede, du skulle til at sætte den mulig igen. Hun er fancy. Hvad var det andet? Snake eyes. Tusind tak. Det kan godt være, at jeg kan bruge ham i dag, hvem ved. Jeg skal simpelthen ind og spille det her, har jeg tænkt mig. Mando's Bounty. Og jeg ved ikke præcis, hvad det går ud på. Altså, når jeg ved, at man får en umbrella, hvis man vinder. Så bare på den måde med Bounty. Ja, så tænker jeg, at det er sådan noget John Wick game mode. Altså, det der var der, hvad hedder det? Wick's Bounty, hvor man skulle samle coins. Og så skulle man vinde. Ja, yeah, så dem, der havde flest point. Hvis man nakkede dem, fik man så deres points. Hvad står det her? Der står, at man får, altså, ja, points ved at, ja, nakke folk, og så er der nogen, der er bounty på, som så giver ekstra. Og så på et tidspunkt, der er Mandalorian, han åbenbart også, han spurgte åbenbart også, og så hunter han den, der er flest point. Så man skal være opmærksom på en Mandalorian med rigtig meget HP, der kommer og gerne vil være med, hvilket virker voldsomt. Men det skal da prøves, det skal det da. Jeg vil da gerne have en gratis umbrella, det siger jeg ikke nej tak til. Lad os bare komme i gang. Jeg har lige de her backblicks, hvor det er, at det ligesom er altså, at det integrerer med pickaxen, så nu er sværet der, nu er det ikke der. Meget fedt. Og man har tre liv, okay, så det er ligesom John Wick. Jeg tror bare, jeg tror, det er lidt ligesom John Wicks, bortset fra Mandalorian, han har så med at gå lidt amok. Så dem NPC'er de med, det er de nok ikke, hvis man ikke kan... Og ham der er sådan en stor bounty. Hvad søren? Det vil jeg da også gerne. Det der hacks, det der. Er det her. Okay, så vi nakker ham her. Han er helt derovre. Hvad fanden er det for noget? Har man sådan en inventory? Hvilket. Det er vel... Fedt, I guess, eller hvad? Shield bubble, hvad fanden? Okay, der er andre items med i. Okay, det er godt. Jeg kan godt lide, når det er det i game modes. Hvorfor har alle bedre penge end mig? Okay, han har altså ikke noget liv til gengæld. Jeg har så heller ikke noget, for han smadrer mig, men... det er strøjt. Hvorfor har alle bedre penge end mig? Altså, jeg forstår det ikke. Jeg kan aldrig tage en væg. Eller jo, jeg kan godt, men der er 5% chance, jeg kan. Så har jeg stadig ham der. Okay, hvorfor har jeg markeret en der deroppe? Det er så spørgsmålet. Det synes jeg, det er lidt, ja. Lidt lad nu være. Lad mig lige lande. Hallo. Og i dag er der eliminerer mit target. Så er der et nyt target. Og den er, han er meget værd, ham der. Okay. Jeg er stadig den. Jeg ligger nok sidste. Ja. Yeah. Points. Jeg fik 600 points. New target, det er ham for... Nå, han er her nu. Okay, nu er Mandalorian spawnet. Jeg kan have noget skjold. Han er grøn nu. Er det fordi... at han er mere værd, eller hvad? Var den ikke... Jeg var grå før, det er vi enige om. Altså, item er nede i hotbaren der. Tror jeg. Nå. Skjold! Where is my skjold? Ja, vi går ned under. Der har været folk. Men der er duelies. Er det dem der fra... Det går jo NPC'er med, ellers er det simpelthen bare andre våben med os. Det er det selvfølgelig, fordi jeg har jo lige den her i hånden lige nu. En krumpet, som... Det var ikke lige, hvad det er bedre end taggen. Den gør nok ikke så meget damage, men den kan skyde på den her afstand. Ej, han lander bare på mig og nakker mig. Hvad fanden? Okay, det er en meget forvirrende game mode, synes jeg. Nak mig. Nak mig, jeg vil lige igen. Hey, nak mig. Easy kill. Kom, tag mig. Tag mig. Hallo. Blå.
Det kan jeg mere værd. Det har jeg mere. Det er det ikke engang. Hallo. Du lige nakke mig. Hvad fanden? Hvad? Jeg tænker, at man er usynlig, når man er derfra, men der med det. Det er om, den der moonwalker bare... Hey, what the fuck? Okay, vi prøver også lige igen. Nej, man kan godt ready up. Fuck. Man får så points, fordi de nærker mit target, eller hvor står min point? Nej, det gør jeg ikke. Okay. Fuck det op i den. Den kommer nok ned igen, så. Jeg tror, det er en god idé, når man har nakket en, så lige går lidt væk. Og lige fordi, de har jo tre liv, så de kommer tilbage. Det er ikke bedre, jeg ikke opdagede, at der er en kiste, der ikke er spawnet, så det kunne være lidt lækkert, hvis der er sådan en game mode med 100% chest spawn. Glem jeg sagde. Men der, har der været en her, så... Nej, glem jeg sagde, glem jeg sagde. Jeg er bare meget heldig. Hvad er det, han har? Er det en what? Okay, hallo. Hallo! Kommer! Det er den der Nighthawk der. Nej. Han døde helt, derfor han droppede det selvfølgelig. Ja, men vi har skudt kort en derude også, jeg har ikke match det her. Okay, jeg har folk over det hele, jo. Og det er mig, der er nummer 3, jeg sidder og kigger sådan... Jeg kæmper, for jeg tænker, at der er en lige ved siden af mig. Der er ikke noget HP. Det er mig, der er nummer 3. Ah. Dogman. 11.000. Åh, oh, ja. Det har jeg så ikke masse til, det der. Har du sikkert heller ikke. Oh my god, du sidder bare dø! Tak. Drop 50 mats, og så kommer der en mere. Det er en AI. Der er AI smag, det her. Hvis det er, så er livet død til ham. Han er fuldt liv. Hvor fanden har han fået den? Det vil jeg også sige. Eller nu har ja, ja, super. Det har jeg også nu. Men det vil jeg gerne altså, have hver gang. This. Eller. Altså, vi har stadig mega lidt liv, men... Når vi har fået lidt liv, og måske også lidt mat, så er vi fandme in this. Godt spawn nogle flere deroppe, synes jeg. Nej, men det er jo en, han... Men det betyder ham, jeg har target på, her nummer 1. Jeg skal simpelthen nakke Mandalorian nu. Ham kan man også få som target. Okay. Han er hånd af mig. Jeg er nummer 1. Nej. Det har jeg jo masser af liv til, det her. Han giver 50. Oh, fuck. Det hjælper. Au, okay. Prøv med wallhack. Okay. Hey, mate. Det... Okay, det er jo ikke fedt. Det er det, der heller ikke faktisk. What? Han er vanvittig, jo. Holy shit. Det er jo voldsomt, det der. Han giver jo ingenting om det her. Jeg skal ikke nakke om. Nej, jeg sku... Nej, hvorfor... Så står han bare derfor... Ej, lord... Oh my god, okay. Dommer, helt ærligt. Han fuldstændig bare aimhacker mig ud, og så ham der, han kan bare stå på afstand med en scope, da jeg nakker ham. Ah! Inventory? Kan vi se på inventory? Okay. Hvad er det? Jeg kan ikke droppe det igen. Så det er sådan nogle Mandalorian dualies, eller hvad? Ej, den her ser jo ikke vand, den her. Kan I se forskellen? Så efter mig, han misser ikke skud, og så når han efter ham der, så kan han bare stå. Men fucking scope, det er. Altså, hvad? Nej. Fisken er i hvert fald ikke. Remedy er her heller ikke. Det kan godt være, hun ikke er her, at de ikke er her. Men hvordan fanden så? Så er det også bare for kister, man kan få de her våben. Det kan godt være, at de ikke er her. For jeg tror ikke, jeg har set nogen NPC indtil videre, når jeg tænker over det. Så det der med at farme mange mats, det... Og man starter med det her, det er derfor jeg altid har det. Jeg tager sådan en tag i stedet for. Wait.
Det hjælper sgu ikke, når jeg står lige her. What? Det gør det, så når jeg rammer mere. What? Ja, yeah, den her person er heller ikke, og han spawner altid heroppe. Så det er ikke. Så den der Nighthawk pistol, den har han fået et eller andet sted. Som igen, mit bud vil være airdrops, måske big chests. I don't know. Joinks. Er det worth at samle monies op på jorden? Hvor meget ligger der her? 200. Ja, det er sgu ikke worth at gå efter. Ej, det her bare dual pistol, så er de lidt en dag. Nej, jeg overlever nok uden. Så mangler man bare liv igen. Jeg følte nej bare mig, og selvfølgelig kommer hende der igen. Drop, why not? Jamen. Kommer jo igen lige om lidt nu, altså. Oh my god, dem der bare lander på en igen for at få revenge, altså det. Jeg kan bare prøve at snipe ind i en busk. Jeg skal væk, jeg skal lige læse, jeg har noget liv. Kan jeg komme til det? Skal der være? Han, hvad? Har den. What the heck, mand? Jeg kunne godt være sku. Jeg kunne rigtig god til det her spil. Eller mode. Hvad hedder sådan noget? Siphon. Det kunne faktisk gøre det godt. Så man lige. Bare lige får en lille bitte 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 smule efter. Ja, sådan. For nu har han der, han bare bloomfighter mig, og så har jeg 30 HP og ikke noget healing. Hvorfor skyder han for mig? Ja, det. Det er man drøgen. Wait. Oh, number one. Men. Jamen, så snakker man løg. Hvorfor han efter mig, når jeg ikke var nummer 1? Det er nu, men det var det ikke før. Jeg tror, han nakkede nummer 1. Hun var det ikke. Ja, han har sikkert skyld. Au, lad nu være. Han kommer op til DR, for det dør også ved. Ligger der der? En RPG, hvad skal jeg med den? Hvor man du der nu hen? Han går lidt op med skjold. Nej! Don't! Snakker ham der. Fedt nej, så er jeg vundet. Det er ikke ham der. Ikke ham! Han har en big pump. Jeg har 8 HP. Altså, hvad fanden er det her? Og den kan ham der, jeg skal nakke. Det er ham den anden. Det får jeg ingenting med det der. Nej, så kommer. Ja, man har jo ingen skjold. Lorte game mode, mand. Ej, okay. Jamen, de, jeg havde 8 HP i din spade. Vi så bare gemt os i hver vores busk eller sådan noget, fordi jeg har ikke noget liv nogen af os, tror jeg. Jeg ved ikke, om han havde noget. Oh my god. Jeg føler mig scammet. Jeg har været lige ved 2 gange nu. En gang, der blev jeg impacket af Mandalorian. Den anden gang, der har jeg 8 HP. Fordi der er ikke noget ekstra skjold. Jeg kan godt spawne flere airdrops, bare ved healing. Eller bare Siphon, altså. Fordi det er, når folk har 3 liv, og de bare kommer ned og på en igen, efter lige man har nakket mig, og man ikke har noget skjold, så. Altså, han har bare ikke meget liv tilbage bagefter, det har man altså ikke. Og det der bål var også brugt, og. Ej, jeg brokker mig lige nu, kan I mærke det? Jeg er ikke tilfreds. 36. 38. Jeg brugte med combat og næsten outfrag om, altså. Hvor nu af? Så er det dem, jeg skal gemme. Den mister jeg allerede ret meget. Hvad fanden er det, der skyder med det her? Er det en crossbow, der står eller andet med? Det hedder de her fisk. What the f. Det var alt det liv, jo. What the fuck? Ej, hvad? Hvorfor? What? Nej, hvad? Havde jeg ikke 170 liv, jeg rundt ned til. Det forstår jeg ikke, det der. Så har man ikke noget skjold igen, for jeg brug. Hold da kæft, han lag. Au! Og det er jeg ikke stor fan af. Nu er der ikke noget. Ja, nu er der ikke noget ekstra skjold igen. Altså. Ja, det er ikke. Der er ikke en knap til det.
Altså, jeg er ikke tilfreds i dag. Det må jeg altså erkende. Han får sikkert fucking first try. Nej, kan han faktisk ikke. What? Hvad nu værd? Du skal da være med at prøve at tage den væk. Han får den. Og nu tager han den også. Hvad er det her for noget? I timer. Ah, det var fedt. Hvad? Ja, så begynder han bare at hjælpe. Og så når de nakker mig. Så gør de ikke. Jamen, jeg kommer til at... Jamen, det gør det jo... Det er jo ingen forskel. Altså, man kan måske gøre det inden herindfra. Det tror jeg ikke, man kan. Man skal gøre det inden og i gamet, og det kan jeg jo ikke her. Oh my fucking god. Jeg siger ikke, jeg har spillet i cirka en time, og jeg allerede småtildet over det her game. Eller det her spil. Men altså... Why me? Jeg forstår stadig ikke ham der, der læser, men det forstår jeg. Det skal på min skørelse se, hvad det var. Og ham der ned omkring... midten, der lige ude for Salty, hvor han bare fuldstændig hedder den, kom ind i gamet. Åbenbart ikke. Hvor han fuldstændig smadrede mig med et eller andet, jeg ved ikke engang, hvad det var, altså. Du crasher mit spil også! Ah, jeg kan ikke mere. Bloombat, han vinder Bloombatten. Oh, ja, wait, hvordan fanden har mig, det skulle det. Bloombattle! Så er der ikke så meget jo, vi... Det er lige for, det er for at gå herned og lige heal op, og så gemme det her. Hvorfor altid mig? Jamen, det er ikke sjovt. Nej, det er det ikke. Ej, så er ikke flere skud i. Så er ikke flere skud i! Hvorfor kommer han det? Lortespil. Jeg hader det her. Hvis det kan være det. Jeg har det så stramt. Altså, så er det ikke flere skud i min... Oh my fucking god. Oh my fucking god. Så ham er tilbage igen, for ham har revenge. Tænk af ham. Jeg har det hårdt. Det må jeg erkende. Jeg kan godt se, at combat, det er ikke the way. Men hvorfor er det, når jeg bruger den der, så skader ingenting? Okay. Hvorfor de... Ja, jeg kunne faktisk ligesom igen med pumpen. Jeg tror bare, det er add-ups. Og så skal man hælde. Nu har jeg ikke noget til at spray med dog, men den kan gøre rigtig ondt, den her. What the fuck? Hvorfor er vi at døde ham her? Hvad? Ikke fan af det game mode her, hva? Det må jeg da sige. Og fuck, så er der også en her! Selvfølgelig er der en her. Der er en mere her. Han har en big pump, selvfølgelig! Wait, der er hunting rifles. Ah, ikke at det er noget, jeg lige føler, jeg er plads til, når man skal holde den her dumme ting. Men... ja, okay. Og så er der sådan derop! Fordi, why not? Han kommer til at pushe mig nu, så kommer den anden han også. Oh my fuck. Jeg hader, altså virkelig inderligt hader det her. Min tur til at get in. Så er jeg ham. Fuck, det er skuffet. Altså virkelig, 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 virkelig.
Jeg prøver sidst. Altså, jeg kan jo sidde hele aften og kommer ikke videre, fordi... Oh my god. Ja, vi prøver igen. Sidste. Går det, så går det. Går det ikke, så går det, som det har plejet. Og få den dumme paraply en anden dag. Det bliver sgu nok ikke i dag, tror jeg ikke. Oh my god, en Renegade Raider. Han får jeg nok også tæsk af. Men han skal da prøve at dø alligevel, det skal han da. Kommer ham her ned, han kommer ikke ned og sender hævn sig på mig, fordi... Why not? Ej, ham der, han skal da hævn sig på mig. Ja, altså, jeg hader det. Jeg virkelig hader det her game. Det er kæft, det er for frustrerende. Lad nu være, det var ikke mig, der nakkede. Jo, det var det. Jeg føler alt ikke over mig. Oh my fucking god. What the fuck? Er der AI's med impact med det her, eller hvad? Fordi det er ikke første gang det der, det skal også ham der med SMG'en. Tak fordi I så med på den her video med det her lorte game mode, som jeg hader af hele mit hjerte, og hele min sjæl, og alt muligt. Alt gik imod mig i dag. Alt. Ja, det... Nej, det... Det må lige blive en anden dag. Så må jeg lige få noget carry i Jesper, så måske hjælpe mig en af dagene. I don't know. Jeg følte bare tak. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg tror bare, jeg siger tak, fordi I ser med. Hvis I kunne lide den. Og det forstår jeg godt, hvis I ikke kan. Fordi, altså, ja. Så, like, yes. Hvad er det? Nice. Så vel. Hej, god dag. God weekend. Hvad er det? Det er ikke weekend. Det er... Oh. Hi.